Hej med jer. I denne her video, der vil jeg vise, hvordan man eksporterer sin bum fra zip. Lad os komme i gang. For at eksportere en bum, så naviger over til Bums og vælg eksport. Herefter skal du vælge, om du skal uploade en bum, du gerne vil eksportere, eller du kan vælge en bum direkte fra din zip database. Jeg vælger en bum fra min zip database, som hedder bum 1000. Her vil I kunne se alle de komponenter, der er på min bum. Det er muligt at vælge mellem single, delimited eller compact view for din bum. Det vil sige, hvordan det ser ud, når det bliver eksporteret, visningen af din bum i tabellen. Hvis jeg vælger single, så er det hver eneste komponent, der vil blive vist for sig. Hvis der vælges delimited, så vil hver komponent ikke få sin egen række. Derudover er der compact, og hvis du anvender compact, så er det mindre informationer, der vil blive vist. Jeg skal nu tilføje de properties, jeg gerne vil have med på min bum, når jeg eksporterer den. De properties kan vælges på drop-down-menuen. Det kan fx være prisen. Tilføje propertyen ved at trykke på plusset. Så nu er der en property, der hedder cost. Derudover kan jeg tilføje default setting. Jeg kan tilføje en duty cycle. Og der er en masse informationer, der kan tilføjes. Hvis jeg trykker på update, så opdaterer jeg min bum i forhold til, hvordan visningen vil blive af den. Så hvis jeg trykker på update nu, så vil min bum komme til at se sådan her ud. Hvis jeg vælger single og trykker update igen, jamen så vil I se, hvordan bummen egentlig ser ud med brug af single. De properties, jeg har valgt her, hører ikke til ind under mine komponenter, og det er derfor, der ikke er nogen visning under de her properties. Hvis jeg vælger en property, hvor der højst sandsynligt vil være en visning, såsom number of pins, trykke tilføje og opdatere, så vil I så se, at nummeret af pins på den her komponent er 3, og så videre. Hvis jeg vælger min delimited view og trykker opdatere, så vil I se, at komponenterne bliver vist på en række for sig, og så vil man se antallet af komponenter i en række for sig. Jeg kan nu importere min bum ved at trykke på export, og jeg kan enten eksportere til en CSV-fil eller til en Excel-fil. I har nu lært, hvordan man eksporterer sin bum og indsætter forskellige properties på sin bum. Tak fordi I så med.